Kan du prøve at være mere specifik? Hvad er det, der så gjorde, at du tænkte, der er et eller andet her, der bør undersøges? Eller? Jamen, jeg fik forvist noget videoklip af den sidste af bygningerne, der faldt sammen, som tilsyneladende står fuldstændig upåvirket. Det var en stor bygning på mange, jeg tror, 45 etager, som så tilsyneladende pludselig falder sammen. Hvad der sker nede i basen på den, kan man jo ikke se på det videoklip, men man kan bare se, at pludselig så ryster den lidt, og så falder den sammen. Og så tænker jeg, det var da utroligt, hvad må det er, der gør det? Zup, siger den. Gigantisk bygning. Det er 3 gange Rigshospitalet. Og den går fuldstændig lodret ned. Der er tilsyneladende ikke noget at se. Der er tilsyneladende ingen brand i bygningen eller noget som helst. Den falder bare fuldstændig sammen. Og det kunne jeg ikke forstå. Der gik et par uger, før jeg forstod, at det her er den vigtigste begivenhed i min tid, i vores generation. Man kan jo sige sådan set, at det er verdens største kunstværk, verdens mest gennemførte kunstværk overhovedet. Altså Warhol ville have været meget stolt, hvis det var ham, der havde lavet det, fordi det blev vist om og om, og om igen. Og at så snart man siger ordet i september, så kan alle visualisere, at der var de der 2 flymaskiner. Altså alle sammen ser den samme vision. Hvis der forekommer noget uregelmæssigheder i luften, jamen så vil man have bestemte procedurer, man følger for at gå op og finde ud af, hvad det er. Og de blev altså ikke fulgt her. Og når man ser på de forklaringer, der blev givet for, hvorfor de ikke blev fulgt, så kan man kun ryste på hovedet og sige, at det var da meget mystisk. Det kunne jo ikke være de her gale terrorister. Det kunne jo ikke være nogle folk ude i en jordhule, der har siddet og styret den her logistik. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Altså, jeg synes, det er fint, at man har muligheden for at sige, men hvad var det i grunden, der skete? Har vi fået nok at vide? Det spørgsmål skal man have lov til at stille. Det er et validt spørgsmål at stille og sætte tilbage med tvivlen. Og så er opgaven jo selvfølgelig så at sige, jamen, hvordan kan vi så sørge for, at den tvivl måtte komme væk? Sune Holm, goddag. Ja, jeg ringer, fordi at jeg er interesseret i at høre, hvordan man søger aktindsigt i ministerkalender fra 2001. Der er måske nogle ting, vi ikke ved alt om, som jeg synes, det er vigtigt at italesætte. Uden, kan man sige, at være dogmatisk. Jeg står udmærket, og det ville være rart, hvis det kunne gøres, uden at det føles til det resultat, som det forudsigeligt. Ja. Og som handler om perception. Som handler om, at som jeg siger, i den her diskussion omkring, hvad der foregik den 11. september, der er der ikke plads til den finere franske medlem. Det er jo i hvert fald den erfaring, jeg gjorde ved den lejlighed. Ja. Og det er bare nødt til at sige, det valg er næst klart, fordi jeg ønsker på ingen måde at blive taget til indsigt for at betvivle, hvad der foregik som sådan. Jeg kan høre dig nu. Nu går du bedre igennem. Nå. Hvad siger du? Okay, jeg ringer, fordi at, jeg vil meget gerne have en telefonsnak med Poul Nyrup, hvis det kunne lade sig gøre på et tidspunkt. Ja. Men som sagt, så har vi aldrig udleveret Nyrup kalender. Nej, okay. Så den er simpelthen lukket, den der? Ja. Okay. Ja. Og jeg tror også, at det er et spørgsmål om, hvordan det interview, det ligesom faldt, og den måde ordene faldt, er jeg ikke sikker på. At det er helt korrekt, og hvad han siger, ikke? Nå, okay. Altså, det vil sige, det er en talefejl, eller hvad? Det vil jeg næsten tro. Ja. Altså, så det vil han ikke. Han medvirker ikke i noget til at uddybe det. Altså, det må du undskylde, det gør han. Nå, det er bare fordi, at hvis han vidste, at de ville falde, så er det jo lidt exceptionelt. Det er jo mere det, der var. Jamen, det kan du også godt selv regne ud, ikke? At det vidste han nok ikke, altså. Jamen, det ved jeg jo ikke, men det er jo det, der er selvfølgelig klart, det er interessant. Ja. Men nu siger det, som det er til dig, ikke? Okay.
På samme tid træder daværende statsminister Poul Nyrup Rasmussen ind i statsministeriet for at holde et sikkerhedsrådsmøde. Nogenlunde i det øjeblik, jeg træder ind i statsministeriet, får jeg at vide, at det første tårn er nu helt kollapset. Jeg får en melding, jeg tror, 5-10 minutter før det fysisk sker, at nu er der overhængende risiko for, at tårnene kollapser. Så jeg vidste, at katastrofen var på vej, og får det så endelig bekræftet i det øjeblik, jeg træder ind, tror jeg, i huset. Det er ikke bare politikere, det er også folk i almindelighed. Altså, der var folk, der simpelthen betvivlede min normative holdning til noget som helst i den her verden. Ja. Når jeg kunne overhovedet have så meget som antydet, at der kunne stille spørgsmål til noget som helst. Ja. Så, Jamen, og held og lykke med projektet. Jo tak, det er godt. Hej. Jeg havde været ude natten før og se en Jamiroquai-koncert og kom hjem sent og var hos en veninde og ikke rigtig vågnet op, når telefonen begyndte at ringe hele tiden. Men til sidst så gå ud på gaden og så se, at bygningerne var væk. Altså, så var min første intuition dybt inde i kroppen, at der var bomber i bygningerne. Og det var noget, som jeg visualiserede. Og det var noget, som jeg følte, og så var der ikke så meget med det. Sådan var det. Hvis der er tilstrækkeligt mange tegn, der tyder på, at der er noget, der kunne måske være gået lidt anderledes til, og folk er i tvivl, og tilstrækkeligt mange mennesker er i tvivl om det, jamen så kunne jeg ikke se, at der er noget galt i at have en eller anden ekstra undersøgelser af de forhold. For hvis folk føler sig utrygge, hvis en tilstrækkelig stor del af befolkningen føler sig utrygge med, hvad der sker, så er det meget naturligt, at man fra officiel side søger at tilfredsstille deres nysgerrighed eller lægge deres tvivl ned og sige, at det er sådan og sådan og sådan, nu laver vi en undersøgelse, og så kan I se, at det, vi har sagt til jer, det er faktisk rigtigt. Og det er jo den lykkeligste måde at få den sag afklaret på. Jeg blev for 4 år siden opmærksom på World Trade Center. I modsætning til, hvad jeg troede ind til det tidspunkt, så var World Trade Center et center og bestod af 7 bygninger. Tårnene har nummer 1 og nummer 2. Nummer 3 hed The Marriott Hotel og var på 22 etager. Nummer 4, 5 og 6 var relativt lave bygninger. Men bygning 7, som vi snakker om her, var en gigantisk bygning. 186 meter og 47 etager. Og der så jeg for første gang bygning 7 kollapse. Så gik det op for mig, at det var World Trade Center. Men det lignede jo ikke tårnene. Hvis det her World Trade Center, hvorfor har jeg så ikke hørt om det før? Det var min første reaktion. Hvad i alverden? Det, der skete med New York, det var, at New York havde været et land for sig selv i USA. Det vil sige, at New Yorkerne så sig selv som New Yorker, og hele det område omkring New York var ude for resten af USA. Og helt pludselig så blev New York del af USA. Altså helt pludselig så blev USA til et land i stedet for USA og så New York. Og det er også det, der skræmte mig, fordi alle mine venner, som er både kunstnere og intellektuelle på alle mulige måder, de blev helt pludselig bare helt almindelige amerikanere, som bare skulle holde i et amerikansk flag og synes, at præsidenten var god, og hvornår kunne vi bombe alle muslimer ihjel. Just nuke dem. Og det var det, der også var frygteligt at se på, at den der hjernevaskelse og den her frygtbombe, som var smidt i byen, fungerede. Jeg skrev så i foråret, det må være i foråret 2007. For første gang faktisk i mit liv en kronik. Den kronik handler kun om bygning 7.
Den handler kun om det faktum, at der var to flyvemaskiner, der var tre skyskrabere. Der er ikke nogen fysisk forklaring på, at bygning 7 skulle styrte sammen, som den gjorde af sig selv. Og den falder sammen, vel at mærke, i frit fald. Det vil lige sige, at den 47. etage bevæger sig, som om der ikke er noget nedenunder. Det er en observation, det er et fysisk faktum. Og der var spredte brænde i bygningen, men det er aldrig nogensinde sket før eller siden, at en bygning af den her type, som amerikanerne kalder steel frame high-riser, er styrtet sammen på grund af brand. Men det er alligevel den officielle forklaring. Så det modsætningsforhold peger utvetydigt på, fuldstændig hævet over enhver tvivl, at bygning 7 blev revet ned i det, vi kalder en kontrolleret nedrivning ved hjælp af sprængstoffer. Og andet stod der faktisk ikke i den kronik. Simpelthen kun faktuelle oplysninger. Ikke noget spekulation om noget som helst. Og så tror man ligesom, at det kører sig selv. Og der skete absolut ingenting. Det har givet en masse uro og ballade og katastrofer for mange mennesker. Også for mange mennesker, som jo i bund og grund er totalt uskyldige i den her sammenhæng. Og man har brugt utrolig store ressourcer, både menneskelige og økonomiske, for at, hvad skal vi kalde det, hævne den aktion, som blev foretaget 9/11 i USA. I hvert fald har det været brugt som påskud. Og det gør mig da ked af, at mennesker, de, og mennesker med magt, kan få sat sig noget i gang. Men altså, jeg undrer mig allerede 3 dage efter 11. september, da den daværende præsident Bush, han i alverdens fjernsyn, kunne udpege Osama bin Laden som værende den skyldige. Og det har de små tv-trolde i Danmark så markedsført fuldstændig ukritisk lige siden, at den sandhed, som kun kommer et sted fra, den hælder vi ind i hovedet af fru Jensen. Og alt, hvad der indikerer, at der kunne være andre forklaringer, det kalder vi konspirationsteori. Og der er det, at hvis det er journalistik, så har jeg misforstået min opgave, og det mener jeg ikke, de har, eller at jeg har, så det må være de andre. Hvis man ikke har en demokratisk situation for at stille spørgsmål ved det eksisterende, og det der sker, og det som samfundet gør, hvis man ikke har den tradition, så er det, at både helt håbløse konspirationsteorier og konspirationsteorier, som har mere hold i sig, at de får frit spil. Og problemet er bare, at når det bliver mixet sammen i et stort sammensurium, så er det for nemt at afvise kritik som værende konspirationsteorier. Jamen, jeg har været erhvervspilot, siden jeg var 21 år. Og indtil jeg blev 65, så kunne jeg ikke flyve længere som erhvervspilot. Og de sidste godt 20 år arbejdede jeg for en fabrik i Holland, der bygger flyvemaskiner, som hedder Fokker. Og min opgave var primært at levere nye fly og uddanne piloterne hos de selskaber, som nu købte flyene. Hvad fik dig til at interessere dig for 11. september? Jamen, det startede jo faktisk umiddelbart efter, da vi fik de første meldinger, hvor de jo viste, at de fly, som var startet fra Boston, tilsyneladende fik lov til at flyve rundt i over en halv time, uden at nogen egentlig gjorde noget for at finde ud af, hvad de var i færd med at gøre. Og det første fly, der startede fra Boston, startede med at flyve nordpå. Og så slukkede de så det, der hedder en transponder. Det er et lille apparat i flyet, som automatisk kommunikerer med radarstationen på jorden, sådan så radarstationen kan se, hvor de er, og hvem de er, og hvilken kurs de har. Og normalt ville flyverum sende en F-16, eller hvad man nu har, op og kigge. Men de fik så besked på, at det skulle de ikke tage sig af, fordi der var en øvelse, der var i gang. Så der var ikke nogen, der kiggede på det fly. Og kort tid efter kom det næste fly i luften, som faktisk gjorde nøjagtigt det samme. Efter ganske få minutter, tror jeg 15-20 minutter, drejede de mod New York, slukkede deres transponder, og ingen gjorde noget som helst. Det var som om, de skulle have lov til at komme på afvej, uden at nogen
egentlig greb ind. Når man ser noget i medierne om Pentagon, så ser man altid det billede, hvor bygningen er kollapset til den ene side. Det er sådan et stort åbent sår. Og så tænker menigmand, at når derind er flyvemaskinen nok forsvundet. Og den officielle forklaring omkring den flyvemaskine er stadigvæk, og det er jo helt Anders And, men det er, at den er evaporated. Den er fordampet på grund af en gigantisk varme, ikke også? Det er i sig selv det første gang i verdenshistorien, men lad nu det ligge. Billedet af, at muren er kollapset, det er jo det, der er med til at få folk til at hoppe på historien. Hvis de viser billedet, før muren var kollapset, så vil de se, at der i en etages højde er et hul. Det er simpelthen indgangshul efter det missil, som ramte Pentagon. Og det er det samme missil, de har frigivet på overvågningsvideoen. Man kan svagt se en hvid røgstribe, der farer hen over græsplænen. Og det blev lanceret i dansk fjernsyn og i øvrigt i alle vestlige tv med budskabet om, her ser vi øjeblikket, hvor passagermaskinen rammer Pentagon. Det ser vi ikke. Altså det er som om studieverden, der sidder og ser, læser teksten op for os, aner ikke, hvad det er, der sker på skærmen bagved. Fordi det ser man ikke på de billeder der. Man ser det, der skete, det var et missil. Det næste, sådan set, som fik mig til at blive lidt skeptisk, det var, da vi så selve den indflyvning, der blev foretaget til Pentagon. Man sagde, at flyet var kommet med en høj hastighed, som var højere end den hastighed, normalt flyet fløj med. Og så lavede det en højere kurve. Piloten, som normalt flyver flyet, sidder i venstre side, det vil sige, at han har ikke en mulighed for at se, hvor han skal hen, når han laver et højere drej. Han ville rent naturligt lave et venstre drej. Og til sidst, der kommer den så ind, siger man, i højde på den 2-3 meter over jorden, rammer nogle lysmaster. Det lyder lidt usandsynligt, at et fly af den størrelse skulle kunne gøre det der i den højde, og så laves så til sidst en lille hul i Pentagon. Og så finder man ikke en eneste stump af flyveren bagefter. Så alt det der gjorde mig lidt skeptisk og sagde, at der må være noget andet. Det må have været noget andet, der var i luften, end en fly. Når jeg sagde indledningsvis, at jeg har beskæftiget mig med dybdeboende journalistik, så har det været inden for de klassiske rammer, kan man sige. Og jeg var endda nomineret til Kavlingprisen for det et år. Men det er jo så gået op for mig, at der er områder, hvor vi ikke må bedrive dybdeboende journalistik. Og jeg kan konstatere, at jeg er den eneste journalist i Danmark, der har beskæftiget mig med det her. Undskyld mig, hvis der er andre, men det tror jeg virkelig ikke. Det, jeg har fundet ud af ved at bare kigge mig lidt rundt på nettet og læse nogle bøger, det er, at virkeligheden den springer os lige i øjnene, hvis vi kigger alle andre steder hen ind i TV-avisen. Så springer den os lige i øjnene. Ja, Sune Holm, goddag. Og så vil jeg bare spørge dig som tilrettelægger, om det er noget, du bed mærke i, eller har haft snakke med Poul Nyrup om efterfølgende, eller et eller andet? Jeg husker, det var noget omkring, at han ligesom havde fået nogle efterretninger, som han jo ligesom kunne holde, indtil han ligesom synes, at de skulle ud, ikke? Okay. Som statsmand, men jeg har ikke fået det bekræftet på noget som helst plan eller noget som helst. Så jeg var da i den overvisning, at han havde en eller anden viden, som i meget, meget kort tidsrum, inden han offentliggjorde det. Det største helt åbenlyse modsætningsforhold, som dukker op fra bygning 7, det er, at den helt klokkeklart er revet ned i det, der hedder en kontrolleret nedrivning, og det tager måneder, halve år at forberede sådan en kontrolleret nedrivning. Det vil altså sige, at der er nogen, for det første, at hele begivenheden umuligt kan være udført af Osama bin Laden og 19 muslimske flykaprere,
Og det er ikke kun det eneste problem, der er med den officielle konspirationsteori. Men det er den for mig som naturvidenskabsmand mest markante, helt åbenlyse. Altså, hvad kunne man fra dansk side gøre, hvis man skal tage den her tvivl alvorligt? Jamen, jeg mener ikke andet end, at man... Jeg ved ikke, hvad midler man har som dansker, men altså, man kunne sige, med det lille kendskab, jeg så må sige, jeg har til det, så vil jeg være mere i tvivl om vores engagement i Mellemøsten i det hele taget, om vi skulle blande os i det. Når man så erkender, at den ikke kan være rigtig, så er det en smertelig erkendelse. Det gør ondt, fordi det betyder, at de mennesker, som skulle tage vare på en, som man har betroet magt, og som man troede arbejdede for ens bedste, de pludselig svigter. Altså hvis man som journalist på de klassiske medier ønsker at beskæftige sig med 11. september, så bliver man frosset ud. Man finder hurtigt ud af, at valget står mellem enten et liv med pensionsopsparing og møder på caféer og pressemøder og alt det sjove der, eller at komme udenfor. Så det har kun gjort, at man bliver endnu mere skeptisk over for de autoriteternes udlægning af de episoder, der nu sker hen ad vejen. Og det er da klart, at når man så senere ser, at det har været grundlag for at lave to krige, så bliver man jo noget mere, kan vi sige, sørmodigste måde, når man ser, at man kan iscenesætte sådan et sceneri til synlande på en eller anden måde. Jeg synes ikke, det er særlig lykkeligt for Danmark, at de har været at de har engageret sig i krigen i Afghanistan og Irak. Men det er sådan på det helt følelsesmæssige plan. Og i virkeligheden så skal man heller ikke se 11. september isoleret. Man kan nævne masser af eksempler fra den amerikanske historie, hvor der opstår konspirationsteorier, og hvor tingene aldrig bliver afklaret i dybden. Så den amerikanske befolkning får ikke opfyldt deres behov for opklaring, for afklaring. Måske blandt andet, fordi der er så stor afstand mellem befolkningen og politikerne i USA. Jeg har 6 børnebørn. Og om 10 år er det gamle nok til at spørge mig, hvad side var du på? Og så vil jeg sige, at jeg var på jeres side. Det er så meget personligt. Men nu jeg har lejlighed til det, at sige det, så vil jeg sige, at det handler ikke kun om mine børnebørn. Det handler om vores civilisation, og det mener jeg dybt alvorligt. Fordi hvis den forbrydelse her ikke kommer til sin opklaring, så kan man heller ikke stoppe de processer, som den har startet. Jeg ville jo nok gerne have, at man kunne lave en undersøgelse, som ikke blev styret af de mennesker, som også var i magtens korridor på det tidspunkt. Så vi kan sige, at det var jo, de lavede en undersøgelse af sig selv. Og det har vi vel set eksempler på mange steder, at det ikke er den mest heldige måde at lave en undersøgelse, både som at lade sandheden frem. Så i sit udgangspunkt, så er det danske demokrati har sådan en naturlighed i forhold til, at ja, vi stiller spørgsmål ved det eksisterende. Ikke fordi vi per definition altid skal tro, at alting er forkert, men fordi der er sådan en sund og naturlig skepsis. Og det er orden i Danmark at have en sund og naturlig skepsis i forhold til tingene. Men det betyder så også, at vi har en naturlighed i at få tingene undersøgt nærmere og undersøgt i dybden. Og det er så en stor gevinst, synes jeg i virkeligheden, i vores demokrati. Og der, hvis jeg sådan skal pege på noget, hvis jeg skulle give en amerikansk politiker et godt råd, så skulle det være at sige, få nu den der sunde, naturlige skepsis med ind på Capitol Hill. Det ville jeg ville ikke kunne sove, hvis der er et eller andet, som jeg undlader at sige, fordi jeg enten er bange eller doven. Det vil da endnu værre. Altså, det er jo et spørgsmål om personlig struktur. Så selvfølgelig har det omkostninger, men omkostningerne ved at holde kæft, er det endnu større. Hvis du kæmper, så kan du tabe. Men hvis du ikke kæmper, så har du tabt.